Kender I det? Tingene hænger simpelthen ikke sammen længere. Altså verden omkring os er eksploderet i en globaliseret, medieret, senkapitalistisk, postmoderne virkelighed, hvor al logik og sammenhæng er forsvundet som dug for solen. Prøv lige at følge med herhen. Der var jo en gang, hvor vi havde nogle fælles værdier. Vi havde en fælles Gud. Vi havde en fælles national identitet. Vi vidste, hvad det ville sige at være danskere. Og vi havde kun én tv-kanal, vi skulle forholde os til. Der var ligesom en rød tråd, som gik igennem vores liv og fik tingene til at give mening. Sådan er det desværre ikke længere. Ja, Erik, nu er du lige gået ud af billedet. Du skal tilbage. Okay. Nej, nu gik du ud af billedet igen. Nu står jeg så her i det gamle Carlsberg. I gamle dage måtte man rent faktisk ikke komme herind. Der var det som en hemmelig by midt i byen, som en helt anden virkelighed midt i det København, vi kender så godt. Det er et lidt mystisk område, så lad os gå ud og udforske det lidt nærmere. Så er jeg endt her nede ved banelægemet, kan jeg se. Det er jo Daniel, der kommer der. Erik, jag kom in genom en dörr där borta. Långt där borta. På andra sidan. Och så kom jag ut genom dörren där. Jamen, det var jo ikke meningen. Du skulle ikke være kommet her. Nej, jag förstår ingenting. Jag går in genom en dörr. Jag går in genom en dörr där borta. Och när jag träder in i rummet så mister jag all förnimmelse av tid och rum. Jag mister orienteringen, jag vet inte var jag är. Jag kommer ut där. Det giver jo simpelthen ikke mening. Altså, ting hænger ikke sammen. Jeg forstår det ikke. Nej. Ja, vi bliver nødt til at gå rundt her til værks i vores undersøgelse af det her, Daniel. Ja. Er du parat? Ja. 3, 2, 1, go! Der er et eller andet helt galt. Det eneste vi skulle, det var at lave en trailer til jagten på et plot. Og vi havde alt klar, men altså så har vi sgu mistet tråden. Altså det er hver gang vi kommer herud, så holder tingene op med at hænge sammen. Det her, ikke? Det er kørt fuldstændig af sporet. Jeg ved godt, Johannes. Prøv at høre, vi er nødt til at skaffe nogle mennesker, som kan hjælpe os med at skabe sammenhæng i det her. Det tror jeg, du har ret i.